Og vi bliver i det med at køre, for forestil dig en robot, der kører præcis derhen, hvor du vil have den, kun ved at du kigger på det sted, du skal hen. Ja, det lyder som en film fra gimmick fra en ny James Bond-film, men faktisk er det virkelighed. Man skal bare se på skærmen. Og robotten kører sikkert afsted. Ja, det går meget bedre i dag. I nær fremtid bliver robotten her bygget ind i en kørestol, og så kan selv multihandicappede komme omkring, bare ved at se på en skærm. Man kører derhen, hvor man kigger, så hvis man bare kan styre, hvor man kigger hen, jamen så kan man faktisk styre den her. Robotten er udviklet som et samarbejde mellem IT-universitetet og Danmarks Tekniske Universitet. Ja, vi ser muligheder med den nye eye-tracking-teknologien, at anvende den i nye sammenhæng. Og det er også en mulighed til at kigge på det, man kan lave, til at hjælpe folk til at køre kørestolerne. Det lille kamera på robotten sender billeder af omgivelserne til denne skærm. Her sidder en særlig eye-scanner, der nøjagtigt kan aflæse, hvad øjet kigger på. Og så kører det ellers bare derudad. De to opfindere forestiller sig, at den øjenstyrede robot vil kunne bruges til meget andet end kørestole. Ja, det er vel lidt fantasien som sætter grænsen der, men vi jobber på en del projekter. Ja, vi får se, hvad det bare hen. Hvis man ikke har andre muligheder for at styre sin kørestol, så vil det her være en kæmpe gave, fordi det at kunne styre sin egen kørestol, det giver en frihed, som man ikke kan opnå på anden vis. Og den første kørestol, der kan styres med øjnene, ventes på markedet om et par år.